I torsdags virkede det til, at der var flere, der havde problemer med at finde ud af at bruge de programmer, de havde valgt til at præsentere deres personer og lave deres tidslinje. Inde på SkoleTube, der kan I, hvis I lige kører musen hen over de forskellige programmer, så er der en knap, der hedder Lær mere ved dem alle sammen. Og når man går derind, så er der nogle videovejledninger, og man skal selvfølgelig ikke sidde og se dem alle sammen, men man kan bare have tiden åben, og så kan man gå ind og se videovejledningen, hvis der lige er et eller andet, man godt kunne tænke sig at sætte ind, så er der lige en guide til, hvordan det fungerer. Så brug dem, men lad være med at sidde og se dem fra ende til anden. Hvis I vælger at bruge Word til en tidslinje eller til den der præsentation af personerne, så prøv at bruge nogle af de funktioner, som giver mening i Word, i stedet for at sidde og måske skulle tegne det hele fra bunden af, så kan man indsætte det, der hedder, for eksempel det hedder SmartArt. Der fandt jeg sådan en her. Ja, så lige pludselig, så har man et værktøj til at kunne skrive forskellige personer ind, og så måske lave de der streger, så det passer med, hvordan personerne taler sammen, og hvem Agnes måske er tættest på, og hvem hun er længst fra. Det må jeg selv finde ud af. Men prøv at bruge de værktøjer, der er herinde, så det bliver pænt, og så det bliver overskueligt.